en ven. Han er en fyr, som vi kan lide, og med ham leger vi, og med ham kan man aldrig vide, hvad der vil ske med os ude i hans sjove verden. Så tag hellere ud med os og følg hans liv og færden. Kom nu med, vær nu med, helt derude, hvor verden ender. Kom med os jorden rundt, sammen med vores bedste venner. Du vil sikkert møde en masse dyr, opvise masse dyr. Vil du se en historie, så tag med klump ud på eventyr. Så venner, vi holder pause og spiser. Honning til mig. Og en fisk til Pingo. Ja. Yeah. Det smager sørme så godt. Nej, nu må vi lave noget. Ja. Så. Nu er jeg altså færdig. Nej! Stik mig lige linen, så lige må jeg først og sømme op bagefter. Min hånd sidder fast på næsen. Hvad skal jeg gøre? Bingo, hjælp mig. Den vil ikke af. Er jeg en ræv nu? Eller en elefant? Nu er jeg en bjørn igen. Det var godt. Nej, det er store sorte regnskyer. Når det regner sådan, så kan vi ikke blive færdige med båden. Ræk mig lige paraplyen. Se, båden den er fyldt med vand. Nej, hvor ærgerligt. Så kan vi ikke søsætte båden. Jeg har en idé. Ræk mig lige svingbordet. Ja, okay. Sådan. Tak for hjælpen. Jeg bliver helt vold nu. Nu. Ja, det var bedre. Ja. Og nu skal vi lave dækket. Åh,
fødselsdag. Hurra! Tak for hjælpen. Ha' det godt. Nå, nu skal vi sætte en mast i hver ende af båden. Au, kunne du ikke se dig lidt bedre for? Jeg er meget ked af det, Knop. Men det er fordi, jeg leder efter master til vores nye båd. Det siger du ikke? Jamen, så går jeg da med at hjælpe. Ja. Se de to træer der. Det er da altid os master, ikke? Så er det fældet. Ja. Rasmus, klog om. Jeg er hernede. Hvad? Hallo, altså din store Knop. Men jeg vejer ellers kun 2 tons. Det er underligt, du. Træer de tungere, end jeg troede. Selv med din hjælp, Klump. Ja, det er du sørger om ret i. Så, nu skal vi lige have skåret nogle huller til masterne. Så. Ups. Kan jeg hjælpe dig? Nej, ellers tak, du. Har I sat den ned her? Nej, hvor er den høj? Pas nu på dine bukser! Jeg kan se milevidt omkring. Stå lige stille, så skal jeg nok klippe dig fri. Sådan. Hurra, jeg er fri igen. Bukser, fingre. Så er der bukser. Tak, Belle. Tak for lånet dine bukser, Knop. Jeg har ikke noget at takke for. På min vogn er faldet af. Det skal du ikke være ked af. Vi laver et meget flot et. Altså, nu skal du bare høre. Vi bruger de her blanker og søm. Kan du se, hvad jeg mener? Så. Meget bedre end det gamle der. Tusind tak for hjælpen, og farvel. Farvel og have det godt. Lad os se lidt på det skrammel. Måske er der noget, vi kan bruge. Se de vinduer. Det er lige noget, vi kan bruge til kahytten. Nej, sikkert nogle gode vinduer. Hold op med det pjat. Få det hoved ud. Nå, Pilskade, hvad laver du der? Du tog bare en lille lur, hva'? Men nu skal der arbejdes. Kom så her. Vi skal tage de her tønder ned til båden. Okay. Så, ja. Ole, uhu! Jepsa!
Rolig, Pingo, jeg får dig ud. Pelsskade. Dagsklump. Dags, nu har jeg et skjold ligesom dig. Nå, så er det Klumps tur. Det går ikke. Kom, Pingo. Ja. Tag så fat. Ja. Lad os tage bunden ud af den anden tynde også. Afsted! Sådan. Og så sætter vi tynderne oven på gaffelen. Rul dem op, venner. Hvad er der i vejen, Klump? Jeg kan ikke finde roret til skibet. Hvad? Så må vi alle sammen lede efter det. Hallo, hvor er skibsroret? Jeg tror altså, det er der, Pingo. Nej, Klump, det er jo dit eget ekko. Ja, lige her omkring. Jeg har fundet det. Nu ser du med syner. Nu ligner jeg vist selv et roer, hva? Klump, kom ned og se. Ser du det? Vi har fundet roret. Juhu! Ups, her er det. Juhu!